Karlager. Hvorfor er de så fascineret af jorden? Den er min fascination. Tidskapsel opdaget. Kampsystemerne estimerer, at der er 97% chance for, at det er doktoren. Jeg tror, at vi kan hæve den til 100%. Men tro mig, jeg giver dig mit ord denne gang. Ja, der er 0% chance for, at doktoren overlever. Fremtidens London. Eller i hvert fald, hvad der er tilbage. Hvem ud over Daleks'erne ville ødelægge så meget? Jeg skal bare finde dette rumskibs tidsmæssige oprindelse. Aha, der var det. Og så bare en opsamling til, før jeg lukker os nu. Uautoriseret computeradgang opdaget. Jeg har ikke gjort noget. Den så sådan ud, da jeg kom. Du har måske et nyt ansigt, doktor. Men jeg kan se, at du stadig er det samme sludrende fjols. Davros. Du er ikke så ond, som du bare er gal. Hvad har du gjort ved jordens befolkning? Jeg har givet dem nye jobs. Darlæggerne, de er... Ja, doktor. Dine kære mennesker. Smider min fangecelle nu! Mens jeg omformaterer en Dalek produktionslinje til at tage mod en tidsherskerkrop. Jeg ved det, jeg ved det. Jeg lader bare som om jeg er hjemme, ikke? Gå ind! Jeg vil i øvrigt gerne vækkes klokken 7 og have 2 blødkogte æg til morgenmad. Og masser af smør på rundstykkerne. Daleks. Så forudsigeligt. Og nu hvor jeg ved, hvor og hvornår det rumskib kom fra, kan jeg standse denne farse, før den starter. Det kan ikke. Det burde ikke være muligt. Det er en virkelig skidt idé at sende al målsøgningssoftware gennem et enkelt computerpunkt. Men målsøgning bliver til side, så jeg kan ikke styre den, jeg kan ikke styre den! Nej, doktor. Jeg er skammer. Vi kan ikke til side til den doktors kommandoer. Forbandet værd, doktor. Og det var din flåde, der eksploderede, Davros. Jeg håber, du har fuld skadesforsikring. Forbandet være dig! Vi ses næste gang, Davros.